fuldstændig udsat i skoven. Hvor er det fedt. Man kan ikke skrue op. Det er for varmt. Der er så godt. Geo, ja. Pølskabet her. Så bukser. Og Geo. Og så bukser kommer her. Og så Geo. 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 Nej, men forleden, der er lille William. Så har han gået ud i køkkenet, og ved I hvad så? Så har han hævet alle gryderne ud af skabet. Er det ikke rigtigt dem, der har børn? Det er kraftedeme sjovt, det der! Den nye Geo er sjov! Støt ham! Støt ham! Tak skal du have. Tak. Tusind tak skal du have. Jeg synes kraftedeme, det er noget lort, den nye Geo! Fuck dig! Ja, slap sgu da lige. Ja, ikke? Altså lidt dårlig stemning der, synes jeg. Ja, fuck dig, den nye Geo er fed, men sig Guatemala, Geo. Sig Guatemala. Tak skal du have, men jeg skal da ikke stå og sige Guatemala. Jeg gider kraftedeme ikke høre Guatemala en gang mere. Lav noget nyt, din lort. Ved du hvad, det er kraftedeme dårlig stemning der. Ja, det er kraftedeme dårlig stemning, jeg har betalt for det her. Hvis du tror, det er så pisse nemt at stå heroppe, så kommer du herop. Okay. Og Ulla, hvad laver du så? Hallo? Har den ikke tændt, eller hvad måske? Du skal ikke være nervøs. Du virker sådan helt skræmt, og se, der er jo ikke nogen kamera på dig nu, se, og der... Så du skal bare, altså, og jeg er helt, altså det er jo Geo, så der, ikke? Og jeg er sådan helt, og så skal du bare spørge mig, Ulla. Fodtøjbomben, okay. Og hvad er dig overfor, Ulla? Hvad hedder du? Line. Og det lyder ret sjovt. Og hvad laver du, Line? Du er tøjsælger. Nede i tøjbutikken. Nej, det går ikke. Som om det ikke har sammen. Wow. Ja, er du her fra Aalborg? Jeg er jo her fra Q, og er nu fra Q? Fedt. Tak fordi I kommer og støtter mig i aften. Det betyder meget for mig. Hvor er du fra i Aalborg? Du er fra Brønderslev. Det aner jeg ikke, hvor jeg er. Nå. Ulla. Godt nok skarpt lys. Nå, men nu må I lige støtte mig, så. Min første joke. Okay, forleden åbnede jeg døren, og så stod et postbud der. Så kiggede jeg ham hårdt, lige i øjnene og sagde, du ved, hvor jeg bor.